Kan vi ikke få vejen og se, hvad sådan en Corolla, den kan bruges til? Med Søren, vil du minde til slagteren og hente smørbrød? Vi tager Kom ind og kør Corolla på nettet. I dag drager vi mod England! Mod skibene! Skal du ikke have hjelm på? Jeg synes, den er ret irriterende, den. Den giver sådan en kløe i hårbunden. Nå, men... Hjalmar, jeg rider forsigtigt. Der er ingen, der siger, at du ikke rider forsigtigt, Svend. Men, Og hvad skal jeg gøre ved den, når jeg kommer frem, Hjalmar? Skal jeg rende rundt med sådan en hjelm i England? Ja, det tænker jeg. Vi har bedt en ægte kødelsker om at prøve smage tulip, pålæg og roast beef. Er det mig nu? Ja, så siger du bare, hvordan du synes, det smager. Jamen, jeg synes, det smager... Er det mig nu? Ja, Nu er der altså en rød lampe, der blinker på kameraet. Skal den gøre det? ja, det skal Nå, okay. Jamen, jeg synes, det smager... Er det mig nu? Skal jeg egentlig kigge for dig, eller skal jeg kigge ind i kameraet? Bare på mig. Bare for mig. Eller for dig, selvfølgelig. Ikke? Ja. Nu har jeg simpelthen glemt, hvad du spurgte om. Kan du ikke lige spørge mig igen? Kan du smage, at det er tykkere skiver? Ja, jeg synes, det smager... Er det mig nu? Ja, Så nu kigger jeg lige ind i kameraet. Så kan man ikke bruge det jo. Scheisse. Ja, tulip, pålæg og roast beef, skåret i ekstra tykke skiver, smager dejligt.